en pattebjørn, jeg er en pattebjørn, og jeg vil knippe, slutte, slikke lidt på pattebjørn. Jeg er en pattebjørn, jeg er en pattebjørn, og jeg vil knippe, slutte, slikke lidt på pattebjørn. Kald mig Rasmus Pattedanden, for jeg er hele landets mand. Gider ikke det twerking lort, nej vis mig hvad de bryster kan. Trippe de trappe de træsko, 1, 2, 3 du en klam so. Med Peter plus i 100 meter skoven vil jeg gerne bo. Halløj lille bubibjørn, jeg vil gerne se dig nøgen. Vis mig nu den silikon du gemmer under trøjen. Vent, hvem er du? Hvad er det? Lad mig se. De laver film om pattesutte slikker i tv. Jeg er en pattebjørn, jeg er en pattebjørn, og jeg vil knippe, slutte, slikke lidt på pattebjørn. Jeg er en pattebjørn, jeg er en pattebjørn, og jeg vil knippe, slutte, slikke lidt på pattebjørn. Bim bam bibidi-bop, vis mig nu den bjørnekrop. Har lidt kokain til dig, du ved vist godt hvor det skal op. Puha, vent på mig, skal vi lege fangeleg? Pattes pik den virker ikke, så jeg kan ikke knippe dig. Marie hønen patteglad, patter er den bedste mad. Hendes fisse sprøjter, så det føles som et brusebad. Vent, hvem er du? Hvad er det? Lad mig se. De laver film om pattesutte slikker i tv. Jeg er en pattebjørn, jeg er en pattebjørn, og jeg vil knippe, slutte, slikke lidt på pattebjørn. Jeg er en pattebjørn, jeg er en pattebjørn, og jeg vil knippe, slutte, slikke lidt på pattebjørn. 1, 2, 3, 4, jeg kan godt lide sorte piger. 5, 6, 7, 9, kokain, jeg står på ski. Elle bælle mig fortælle, patte han har lært at tælle. Vodka er min bedste ven, og kokain min ægtefælle. Nej, hvad nu det? Hele Danmark synger med. I vil gerne have sol, ja, yeah, men patte fuck kan bæsje sne. Vent, hvem er du? Hvad er det? Lad mig se. De laver film om pattesutte slikker i tv. Jeg er en pattebjørn, jeg er en pattebjørn, og jeg vil knippe, slutte, slikke lidt på pattebjørn. Jeg er en pattebjørn, jeg er en pattebjørn, og jeg vil knippe, slutte, slikke lidt på